Ừ. Ja, men jeg ved godt, vi har så mange også. Det er ikke varmt. Det siger jeg nu, Sara, pas på. For det er det. Men jeg vil gerne lidt for os. Men du pas på. Godt sammen. Det er 5 år, men jeg kan godt blive over, for jeg er lige. Jeg har også hørt fra Martin og nu, om det er, at stille nogle unger til at være fra. Men hvis du egentlig sker med mig, så kan jeg virkelig med det. Ligesom den her, ikke? Jo. Man kan stoppe nu. Hallo. Ja. Ja. Det er ciao.